Så skal man lige have en von Bernsens fortælling om en sygebesøg. Goddag, Marianne. Jeg hører, du er syg. Jeg vil lige at spørge til, hvordan det går med dig. Han vil høre, så at de ben, de blev så tyk. Hvis det er sandt, så tænker jeg snart, du står der. Jeg hører, I skal have det over massen i morgen. Det kan I holde hende og prøve det. De har hende også ved Fynboskornen, ja, den sidste dag, hun laver. Det her grov, som du brænder, du har med varm. Jeg kan se over de ansigt, hvor pænt du ligger. Og se, at svært det slår igennem de arme. Det vil der vist snart gå til igen og sige. Det er slet ikke så let, når han har en flok små, og tænker over, måske skal fra dem. Men det skal du nu tænke alt for meget over. Du ved, der var her, skal nok tage sig af dem. Jeg så jeg pige stod i 70 med Christian, som tjener som Karl nede ved massen. Det er Karl, han ikke selv kan være til stede, så er det så meget, der ikke får sig passen. Et barn kan gå hen og komme galt af sted. Sådan var han hjælp, den lille blev skuldet. Et pige, der personen var gavn sig vej. Du skulle have set, hvor hun græd, hvad hun fortollet. Jeg skal passe hjem i besøg for langt. Men det er da så bra at få snakket lidt sammen. Lidt skulle jo også have ud, hvis I kom. Et bjentøj, jeg er snart ved at blive gammel. Jeg blev der så selv tilpas, ved jeg gik. De kniver med sådan, at kom op og banken. Jeg vil lige se alt stille den øverste blik og hvile med benene sammen med tanken. Men han blev der så rig, da jeg kom. For den får jo gået hus, næsten før den har set mig. Den giver for halse på en mund, og hvor galt jeg tror den har bedt mig. Men det er jo den sin natur, og den skal jo passe på. Det er meget mere særligt at tænke på, alle de mænd, der har sådan her kloge folk, ikke kan forstå, hvor skørt de gør med at bruge mund om hverandre. Du knulde hende Sissel Post kommer i. Den blev så lige ved at høre hende pjage. Hun er da så meget en grimmeste kvinde, som hun kan komme rundt og følge folk med slag. Hun går og tager rundt om de fleste i sogn. Hun skulle heller fortælle om hende egen sønner. Den ene fordruknede, når han er dum, og hende egen løvn, det kunne også have hun kender. Men farvel, Marianne. Nu skal jeg til, at min mand, han kan da ikke forstå, hvor jeg landet. Jeg gik af det mjølk. Du var god, den siger, du kunne da jo let lade mig få en par kande. Åh, mor, for så skal have 1000 tak. De lige, den findes der ingen steder. Jeg kommer når en dag og holder snak, og så vil jeg ønske, du må holde lidt bage.